Det er altså gratis. I er idealister. Det er vel, som hele Solvognen har været en slags idealisme i 30 år. Så de skal faktisk også have en hånd. Se, når nu vi har holdt en pause, hvor der er te og kaffe osv., så skal vi altså fundet tre ekstra præmier. Der er 33 billeder her, og det vil sige, at der er kun 30, der sidder med en sæd, hvor der er deres navn på. Og så er der tre ekstra, og der I har fået et nummer hver, og det har jeg så fået både Peter, Jesper og Lars til at trække et nummer hver, så at vi kan få fordelt de sidste tre billeder. Men det hedder så nummer 31, 32 og 33. Og det gør vi så senere på aftenen, men vi tager et skridt ad gangen. Jeg vil også lige sige til det, at det er lidt væsentligt, at der er ingen af de billeder, der hedder de første 30, hvor bestyrelsen på nogen måde har været med i det. Så der er ikke nogen i bestyrelsen, der har været med i lørdagen. Men det er alle så til gengæld i de sidste tre billeder. Ja. Nu skal vi lige se. Jeg regner med, at vi håber, at tidsplanen hedder noget med 11:30. Og jeg håber, at I kan vente med at hente billederne til det tidspunkt der. Men altså det, der hedder tillykke Solvognen, det er jo tillykke til jer alle sammen. I er Solvognens brændstof. Og Solvognen kan ikke flyve på hele tiden, at I er der. Og vi som bestyrelse, og vi er i toppen af bestyrelsen, vi finder det som et privilegium at få lov til at være med til at styre den her Solvogn. Og vi er jo nået temmelig langt på 30 år. Egentlig startede vi, måske skulle jeg sige jeg, det var faktisk min idé i 1967. Mine interesser har været meget stærkt fokuseret omkring filosofi, etisk visdom, og det er for så heldig at have en farbror, som kunne veta og upanisader med Bhagavad Gita udenad. Og det var noget væsentligt for mig. Og så havde jeg en far, som var billedskærer, og kom sammen med Kai Kyborg, som var leder af det fynske kunstakademi. Og det vil sige, at der har altid været diskussioner om kunst i hjemmet. Og min far tegnede og lavede en masse billedskæreri. Men det stoppede jo på et vist tidspunkt. Så derfor så var der nogle lokaler under vores bopæl, som stod tomme på et tidspunkt, og den fik vi ryddet i løbet af 1968. Faktisk skulle vi allerede have startet i foråret 68, og så skulle vi have efteråret 68, men altså det blev januar, 11. januar 1969, hvor vi startede Solvognen. Ja, vi startede jo med alle mulige emner. Vi har faktisk lavet sådan en lille opslagstavle, når I kommer ind ad døren der, og I kan se det første år, Solvognen havde. Der var 196 arrangementer. Alt og idealisme. Og når vi var sådan rigtig slemme, så tog vi 2 kroner i entré. Ellers var det fri entré og en krone. Man kan se, at der er heldigvis nogen tilbage, der har været helt lidt fra starten. Men det er dejligt at se. Og så var der også et pudsigt emne. Vi havde også noget som UFO'er med. Det studerede vi som os. Men det vil ikke komme så langt med. De er jo ikke landet på rådspladsen. Det ved de jo ikke. Men det kan jeg ikke nytte noget. Men hvem ved, om ikke vi kører lidt omkring emnet, når vi taler om tidsmaskiner? Vi har haft sådan en pragtfuld foredragsholder, som Holger Bæk Nielsen, der taler om tidsmaskiner. Så kan det jo måske være os selv, at vi ser en anden situation eller vores forfædre eller fremfædre. Ja, vi har haft mange problemer igennem tiderne. Ikke mindst økonomisk. Men også hvem vi egentlig er. Og utrolig mange har igennem tiderne spurgt om, ikke vi kunne klargøre os lidt på, hvad vi egentlig stod for, og hvad vi var for nogle sager. Og vi har egentlig kæmpet meget med det, der hedder vision, mål, opgaver, og måske ordet resultater. Det er meget appetiten har været i mange år. Men nej, vi er ikke kommet til nogen som helst former for konkret ting. Vi er jo ingen ny sekt, det skal I huske, og
moderne målbevidst forretning, det er heller ikke. Og heller ikke nogen skide smarte hjernemager, det er heller ikke. Og i den betydning er problemet, at vi har intet budskab at bringe. Vi udelukker ingen sandheder faktisk for andre. Vi fremhæver betydningen af bevidsthed, som for os også kan betyde lyset, og sætter lighed mellem lys og kærlighed. Det er meget af det. Og for mig selv, hvis jeg skal sige noget, så det, der betyder noget, er, at vi skal leve fuldt ud hver eneste øjeblik i vores liv. Det er den eneste virkelige frigørelse, der fører til bevidsthed. Sandheden er livet, som det leves fra dag til dag. Den består i at indse meningen og visdommen i livet rundt omkring os. Det eneste liv, der er værd at beskæftige sig med, er vores nuværende liv og hvert eneste øjeblik, det rummer. Altså nuet og at opleve nuet. At være til stede, virkeligheden og oplevelsen af evigheden i et enestående nu. Og det er nu, hvor vi alle sammen er hinanden. Kære alle sammen, jeg har altid ment, at alt er til låns. Vores krop, alt, hvad vi til sydendagen har med at gøre, det er til låns. Men én ting kan ikke tages fra os. Én ting er vores, og selvfølgelig det mest dyrebare. Tiden, øjeblikket og nyt. Vi er sammen for at bruge vores dyrebare tid. Sammen her. Alle har vi en lille bid tid af vores liv med, som vi kan bruge til at bygge noget sammen med, og måske et bro fra et kontinent til et andet. Udvikle meninger. Ingen ensidighed. Vi har kun brug for broer. Så derfor kom og byg solvognen med os de næste 30 år. Tak fordi I er. Og så vil jeg give ord til... og vores tekniker, Erling Hartmann. Tak fordi I tre så har gode mennesker ved at være med til at fejre fødselsdagen. Vi kunne godt lige høre, at det er ja, det er sandt, at det er lige sine to år. Jeg kommer nemlig med lidt tid til dig. Du kommer herhen. Hvor vil jeg have lov til at bestemme lidt over dig i dag? Kære Martin, vi er mange, der i dag gerne vil ønske dig hjertelig tillykke med de 30 års jubilæum. Og samtidig siger vi dig tak. Tak, fordi du følte tanken om Solborg. Tak for din ihærdige indsats gennem alle årene, trods mange vanskeligheder. Du havde idéerne og visionerne. Du har lavet mange mennesker få indblik i livets mange facetter gennem de meget interessante og inspirerende foredrag. Du har også givet os dejlig sang, musik og kunst. Kære Martin, vi ønsker dig tillykke og fremgang i dit fremtidige arbejde på Solvognen. Tusind tak. Jeg skal først spørge, kan I høre mig? Nej. Og jeg prøver at snakke højere. Det er jo ikke så let i disse dage, der hvor det er koldt på mig. Men jeg skal nok prøve det. Og så vil jeg da selvfølgelig gerne starte også med at ønske Solvognen tillykke med det 30 år. Det er jo både et privat initiativ. Det synes jeg virkelig er al mulig grund til at fejre. Jeg vil også gerne sige, at jeg er meget glad for æren at være her i aften, og heldigvis har jeg nogle hjælpere med,
som allerede er blevet præsenteret. Erling Hartmann er tekniker på universitetet og har står for alt det grej her, som han har bygget op i nogle år efterhånden. Og det fungerer, det plejer det i hvert fald at gøre. Og så har jeg Alfred Vennervagt med, som går så, på 1. G i Midtfyns Gymnasium, og han er vel på vej til at blive til noget ved musikken. Der ligger, jeg selv er underviser til dagligt i atomfysik på universitetet, og i anden fysik også. Jeg er i min fritid lidt knyttet til musikken, men de to verdener, de har til dagligt ikke meget med hinanden at gøre. Men der ligger en del fysik i musikken og i musikinstrumenterne, og det vil jeg gerne fortælle lidt her i aften. Det er jo sådan, at de fleste musikinstrumenter er opdaget før man havde noget, der hed fysik. Og det vil sige, at det at studere et instrument som violin, og det er der mange mennesker, der gør, det er ikke mit eget arbejde, jeg taler om her, det er næsten det samme som at studere et naturfænomen. Og det er noget, som fysikere har forstand på. Jeg vil lige illustrere det her på denne lille, diagram. Her kan I se, at den violin, som vi kender nu til dags, den har været stort set færdig udviklet i 1500-tallet af den ældste Amati-familien, som var den berømte violinbyggerfamilie i Cremona. Og det skete på et tidspunkt før Galilei, som studerede, hvordan en sten falder til jorden, overhovedet var født. Og selv Newton, der har udviklet, interesseret sig for kraft og masse og acceleration, det er, hvad vi skal kende noget til, så frem vi vil forstå, hvordan noget som helst fungerer fysisk på noget som helst instrument. Det skete omkring ganske kort tid, inden Bach begyndte at komponere på sin Chaconne. Og selv Tartinis djævletrille sonate, den var skrevet før nogle matematikere i Frankrig begyndte på at studere noget så simpelt, som hvordan en streng bevæger sig, en enkelt simpel streng bevæger sig, når den knipses. Og det vil jeg mærke, når den knipses, fordi den der, at der hører en fuge med til en violin, det er noget meget indviklet. Det skal vi gå helt frem i 1800-tallet, før der er nogen, der tør gå i gang med den. Det var fysikeren Helmholtz i Tyskland, som gjorde det. Men så vil jeg da lige ved den lejlighed også nævne, at der er en række andre berømte navne, som dem af jer, der har lidt med fysik at gøre, vil nok vil genkende. Men det er meget karakteristisk, at disse folk her, der er Nobelpristageren Raman, han fik for eksempel sin Nobelpris for at studere svingninger i molekyler. Han interesserer sig faktisk for violinen, og han lader nogle meget væsentlige opdagelser. Så det er fysikkens styrke, at man med de samme metoder kan studere noget så forskelligt som nogle molekyler og en violin. Jeg skal også sige, at denne person her, fysikeren Savard, er der noget? Jeg har sådan en. Vi skal have en. Hjælper det på det? Ærligt. Ja, det sker noget med din skærm. Er det noget alvorligt? Nej, det er alvorligt. Jeg var lige ved fysikeren Savard, som har beskæftiget sig med magnetisme, men han fik faktisk den utrolige. Ah, ja, nu kan jeg godt se, hvad det sker. Der er ikke noget at gøre. Der er ikke noget, jeg sagde.
Skal vi ikke bare forløbe slukke på skærmen og sige dem til det? Jeg tror ikke, at det bliver hårdt, så kan vi bagefter en slukke ind i hans slukke. Ja. Det var stadigvæk fysikeren Savard. Han beskæftigede sig med magnetismer. Og han fik faktisk på et tidspunkt fra overragt to violiner, to Stradivarius violiner, for at undersøge, hvad det var for noget. Og så skilte han det meget i enkeltdele og lavede målinger på det. Det ville han nok ikke få lov til, og det har jeg i hvert fald ikke fået lov til. Så vil jeg da lige gerne for god ordens skyld sige, at det er ikke helt nemt at tale om fysik på den ene side og musik på den anden. For det første er der selvfølgelig mange, som syntes, at fysik det var et kedeligt fag, da de gik i skolen. Og så er der sikkert også nogen, der synes det samme med musik, men det er nok nogle færre. Og det gælder for eksempel sådan, at den litteratur, man har om fysik og musik, den har det gerne med, at enten er den alt for primitiv for fysikerne, og, eller også er den altså meget primitiv for musikerne. Så det er, men det er en udfordring, som man skal tage op, og det er jo en af de dejlige ting, at sådan noget går jeg ud fra, sker rigtig tit her i huset i Sundborgen. Nu må jeg hellere gå lidt i gang med at snakke om violinen. Og jeg kommer altså til at sige nogle ting der, som dem, der spiller violinen, synes er utroligt trivielt. Men jeg kan sige, at det samme gælder også for dem, der har bestand på musik. Se, vi skal lige være enige om, hvad en violin består af. Og den består først og fremmest af fire strenge, som er lige lange, og det er de lige lange, det er i hvert fald vigtigt, fordi det er det ikke på alle instrumenter, det er det ikke på klaveret. Og så har vi en kasse, og så har vi en den såkaldte stol midt imellem, der kobler svingningerne fra strengen til kassen. Og det, at den der kasse er med, det er jo ret vigtigt, fordi vi kan sagtens lave musik også på bare en streng uden kasse. Jeg har her en såkaldt monokord. Det er som man ikke andet end en streng, der er spændt. Og så skal vi også have vores violinist i nærheden. Og nu skal jeg vise, at jeg godt kan lave musik med den der. Så det er altså en streng, hvor der ikke er noget, når nogen kaster på. Nu skal vi lige høre, hvordan det samme lyder her, når vi laver det på violinen. Du spiller først en pizzicato på samme tone, hvad var det for noget? Vi plejer at have en D-streng. Ja, det var da fint, ikke? Og vi kan også lige lave det med buen. Og så, nu får vi sådan en rigtig smuk violintone. Ja. Så nu kan I godt se, hvorfor Odense Symfoniorkester spiller med violiner og ikke med sådan noget. Så. Det er sådan, at der hører lidt energibevarelse til sådan noget her. Det kræver energi at spille på sådan en violin, og det er et interessant spørgsmål, hvor meget energi bliver der brugt til lyd. Og det er klart, at her er det i hvert fald meget lidt. Hovedparten, det går simpelthen til at opvarme strengen. Det gør det også ved violinen. Cirka 2% af det arbejde, som violinisten gør, det bruges til at sende lyd ud. Hele resten, den går faktisk bare til opvarmningen af violinen. Og så har jeg ikke engang regnet opvarmningen af violinisten med. Den er endnu større. Så ud fra en ren energibedragning, kan det slet ikke betales af. Men det er ikke derfor, vi laver ikke musik for at varme lokalerne op. Så nu skulle jeg lige sådan få lidt strukturen af, hvad jeg kommer til at snakke om. De her strenge der, dem skal vi selvfølgelig snakke om, fordi det er noget som fysiker, men der er mange koblinger, og det kan blive ret indviklet, så det skal jo nyde være. Så vil jeg gerne sige, at jeg vil vise to matematiske formler her i løbet af aftenen. Der bliver ikke flere. Og
men dem skal jeg altså have. Og disse former, de vil have så få symboler som muligt, og den første, den har 4 symboler, og den næste vil have 5. Så det håber jeg bare, at det kan leve med. Også dem, der ikke kan lide matematik. Men vi skal lige være klar over, det er der sikkert mange, der ved, hvordan vi frembringer en bestemt tone på en streng. Tonehøjden, den er jo bestemt, det er jo frekvensen, antal svingninger per sekund, og den er bestemt af 3 faktorer. Først og fremmest har vi længden af strengen, jo kortere den er, desto højere er tonen, det er fordi den står en nærmere der. Og den kan vi næsten regulere med sin venstre hånd, men strengene de vil at mærke alle lige lang. Så det hjælper ikke på, at vi kan ikke, hvis der ikke var andet, så ville de alle sammen frem til den samme tone. Så har vi 2 andre faktorer inde i billedet. Det ene er spændingen, og det andet er massebelægningen. Og det er klart, det ved vi alle sammen, når en violinist spænder sin strengfast, så går tonen op. Men den står altså under kvadratrofen. Og frekvens spændet på violinstreng fra den laveste til den højeste, det er cirka en faktor 3. Og det vil sige, at hvis vi alene ved spændingen ville klare det, så var den laveste streng, den er en faktor 10 mindre spændt end den øverste. Og det kan det bedste instrument ikke klare. Det er simpelthen mekanisk, det ville gå i stykker. Det kan vi ikke leve med. Og derfor har man den der ekstra faktor ind, at massebelægningen, som står i nævneren, og den går den modsatte vej. Og det er derfor, at de dybe strenge simpelthen er tykkere, for så vejer de mere. Og så er det disse 2 faktorer, der til sammen giver, altså at vi ved nogenlunde jævn og acceptabel belastning af instrumentet kan opnå den der toneomfang. Det er sådan, at den samlede spænding, det er 220 newton cirka, og det vil sige, det er vægten af 22 kilogram. Så det er ganske meget. Men instrumentet, selvom det er meget let, så er det faktisk ganske solidt. Så vil jeg gerne snakke lidt om noget, som allerede de gamle grækere var klar over, nemlig overtonerækken. Det er sådan, når vi har spændt sådan en streng fast i begge ender, så er den simpleste form for svingning, det er altså sådan en sinus-svingning. Og så har vi en overtonerække. Og den går på, at hver gang, at her er der simpelthen ingen bevægelse, der hvor den er spændt fast. Men så er der nogle andre såkaldte knuder indimellem, hvor der aldrig er bevægelse. Og så vil det altså simpelthen være sådan, at strengen her for eksempel, den vil svinge den vej op. Og det her, det er en oktav, og det er en oktav og en kvint, og sådan går det der videre her. Og så er det sådan, at disse, det er meget væsentligt, at disse svingninger, de kan uafhængigt af hinanden, foregå alle sammen samtidig. Og så det er det, at det altså er kunstigt et godt instrument, at man altså får, jo flere af dem, der man har med, desto rigere bliver tonen, og hvis nogen mangler, så kan man på den måde give karakter til et instrument. Nu er det sådan, at det er altså det, vi kan høre typisk. Så er lige et spørgsmål, hvad er det egentlig, vi kan se? Og der er det sådan, der laver man en såkaldt Fourier-analyse, og det går ud på, at hvis vi nu sammensætter nogle af de her bevægelser der, og det vil sige, at vi lægger bare de grupper sammen, så vi for eksempel lægger de her 2 sammen, så får vi sådan noget der. Og det ligner jo meget sådan en trekant, som hvis vi altså knipser en streng lige midt i, så starter vi jo med en trekant, og det der ligner allerede meget, men så kan I se, at vi skal altså have nogle flere med, fordi så bliver trekanten rigtig spids. Så kan I se, at selvom vi altså allerede har adskillige af de her overtoner med, så er det stadigvæk rundt. Og det vil sige, at hvis vi vil have en rigtig lyd, hvor der er mange overtoner med, så skal vi altså her tage en kant. Og det er derfor, at det er anderledes, om jeg laver tonen her med min finger, eller om jeg gør det med et eller andet skarpt der. Det kan man godt høre, ikke? Det er den der kant der, der betyder, at man har en ændring i tonen karakter. Nu har jeg jo sådan ganske stille snydt en lille smule her,
Fordi her står der first harmonic, og her står der third. Og her havde vi faktisk, jeg har lagt... Det her er ikke noget særligt varligt, men alligevel. Jeg har lagt de her tre, det er de her sats, men den tog jeg ikke med. Det er også meget rimeligt, fordi den her kabel, den er jo usymmetrisk. Den går op, den der går ned her. Mens den der trekant, som vi starter med her, den er jo symmetrisk. Det er noget karakteristisk, at når man har noget, der er symmetrisk, så er symmetrien bevaret, så kan det ikke nytte noget pludselig at have nogle usymmetriske svingninger med. Og det er noget der er meget sjovt måde, fordi det betyder altså, at det overtående spektrum, vi får fra en knipsestræng, det må afhænge af, hvor vi knipser henne. For det udsagnet her er, hvis vi knipser lige midt, så får vi den grundtone og den anden overtone, den fjerde overtone, men vi får ikke den første overtone med. Mens hvis vi knipser et andet sted, så vi kan sagtens klare det, at vi kun får den første, og så den fjerde, og så den syvende, og så videre. Hvis vi skal have et fyldigt overtone spektrum, så skal vi helst knipse et helt skævt sted. Og det er derfor, at de her instrumenter, både gitaren og violinen, er bygget sådan, at man knipser på siden. Og det skal vi lige have demonstreret. Og dertil har vi gjort den ting, at Alf Kiel har på sin violin monteret en mikrofon. Og den mikrofon, den går så her til en computer, som laver stort set denne såkaldte Fourier-opløsning. Det vil sige, den finder simpelthen, hvor meget de enkelte af de her overtoner er involveret her. Og så får vi at se, så spiller han en enkelt tone der, og det knipser han i en almindelig position. Vi skal først lige at se det her, hvad der sker. Og så kommer I til at se her stort set et spektrum. Det vil sige, at I ser hver eneste frekvens, som han spiller, det har lige der et tid, den vil I så se. Det gør noget program, som min kollega i fra Balslev på universitetet har lavet sammen med en tekniker, Per Winding. Og det I ser deroppe, det er faktisk et klaver, så det er han giver tonerne. Og så har vi hernede frekvenserne der, kammertonen, den er cirka her. Og det vil sige, at violinen den starter et eller andet sted her, sådan er det der ikke meget der. Og nu skal vi se, om der sker noget. Skal vi prøve det? Er mikrofonen tætsluttet og tæt? Så vi prøver igen. Ja, så det var allerede fint. Vi skal lige... altså her har vi den tone, som spilles. Det er... Er det 300 hertz? Stemmer det? Jeg tror det må være det. Prøv lige et. Jeg tror det var det, der var grundtonen. Prøv lige igen. Ja, men vi siger, at det her må være grundtonen der. Og så har vi her første overtone, og så anden og så videre, så kommer de der alle sammen. Så, nu kommer det svære. Nu skal jeg altid knipse midt på strengen der. Det er ikke noget, man lærer i violintimerne der. Det skal han altså lige prøve på selv at finde der. Og så er meningen der, så er det altså, så får han første overtone til at forsvinde. Det gør han jo altså ikke, men det skal gerne blive noget mindre. Nu prøver vi. Ja, kan I se? Den er meget større end den der. Det var den ikke før. Så det er altid har godt styr på tingene. Se, det specielle er, at der er nogle instrumenter, der har det der fælles med det der. For eksempel en klarinet, den har ikke den første overtone, den har kun lige to. Så på en anden måde, så kan jeg sige, at det er sådan, der har det med at spille. Men når vi nu har en streng, der ser ud på den måde der, så er det næste spørgsmål, hvordan kommer den så i gang med at svinge? Men så er det mest nærliggende, det er at få måde, at den svinger simpelthen, således at den der kant deroppe, den går op og ned.
Men det er der altså nu desværre ikke sådan. Det er helt anderledes. Det der sker, det er faktisk lidt sådan, det ser ud. Nu ved jeg ikke om, kan I se det der også bag i det? Jeg skubber den lige lidt ned. Så vi starter med den der trekant. Og så er det altså helt uhyggeligt. Den del her, den bliver i første omgang bare liggende. Og det eneste, der sker, er, at den der top, den går derned, og så skaber den der sådan et flat område her. Og det bliver så mere og mere flat, og så på et eller andet tidspunkt, så er strengen sådan, og så starter lejen den anden vej rundt, og så går den der op og ned. Og det vil sige, at hvis man altså sidder midt på strengen, så går det jævnt op og ned. Men hvis man sidder her for eksempel, så sker der altså i første lang tid overhovedet ingenting. Så hopper vi lige derned, og så på et eller andet tidspunkt, så sker der igen. Så den, altså nogle dele af den streng, de bliver simpelthen stille i længere perioder. Det kan man nu godt forstå. Men for at forstå det, så skal man altså lige kende noget, som den franske matematiker D'Alembert engang har påpeget. Bare ved at regne. Fordi D'Alembert opdagede nemlig, at enhver bevægelse på en streng, den kan spaldes op i to bevægelser, hvor den ene går med en hastighed, en ganske bestemt hastighed, som kun afhænger af spændingen mod højre, og den anden mod venstre. Og enhver bevægelse kan sammensættes ud af det. Hvordan kan vi forstå det her så? Ja, når vi så har sådan nogle, her har jeg puttet sådan nogle to trekanter, og hvis vi lægger dem sammen, så får vi selvfølgelig igen en trekant. Men så er altså påstanden den, der når Bær siger, at den ene trekant, den løber til højre, og den anden til venstre. Og så, hvis I så er kvikke til at lægge sammen, så kan I jo godt se, at i det område der, der får vi en gruppe, som også går nedad. Og det gør vi også her. Men her, der er det sådan, at den grønne går op, og den røde går ned. Og det vil sige, når det lægger den sammen, så går den altså vandret. Så det er en direkte konsekvens af det teori, som der nok er opdaget. Men nu skal vi jo se, at det stemmer. Og dertil bruger vi det her monokort. Og så har vi altså lavet noget, vi udnyttede noget, som nogle af jer måske kan huske fra jeres gymnasietid. Den er jo noget tid siden, nogle af jer har været der. Men nu håber jeg alligevel, I kan huske noget, der hedder induktionsloven. Induktionsloven, den går ud på, at når man har en magnet, det har jeg her, og der er en tråd, der bevæger sig i det magnetfelt, så går der en strøm gennem trådet. Andet har vi ikke brug for her. Og det vil sige, at hvis vi nu anbringer den magnet sådan, at strengen svinger der i et magnetfelt, så kan vi simpelthen registrere strengens svingning. Så skal jeg lige tilføje, at det, hvad induktionsloven reagerer på, det er faktisk hastigheden og ikke udsvinget. Så derfor er det sådan, at når vi nu har, ja, det må vi lige sige, det har jeg jo allerede bemærket, at så har vi sådan et diagram her, hvor vi har tiden, som funktion af tiden, der sætter vi os bestemt på, så står strengen stille, så går den nedad, så går den stille, så går den opad, og så videre, og det er lidt forskelligt fra sted til sted. Men det er altså ikke det her udsving, vi skal have hastigheden, så derfor skal vi lige konvertere det der udsving i en hastighed. Det gør vi på den måde, at når strengen står stille i sin position, så er hastigheden 0, og når den bevæger sig nedad, så er hastigheden negativ, så er den stille igen, og så når den går op, så er hastigheden positiv. Så nu skal vi se, om vi kan fremstille det her diagram. Og det gør vi nu. Nu kommer vi til at se den der strøm her, og nu vil jeg prøve at knipse. Og jeg knipser først, jeg knipser hele tiden i midten. Men i første omgang har jeg også magneten i midten der. Det kan I bag I ikke se, men jeg har nogle meget kvikke vidner her, og de skal nok straks melde sig, hvis jeg snyder her. Skal vi lukke mikrofonen et øjeblik? Jeg er altså nødt til at lukke lige for mikrofonen et øjeblik, og så må jeg altså minde mig om,
Men der er kun en knap. Og den åbner batteriet, så det er ikke så. Her er der. Så. Nu skal det være i år. Ja. Godt. Nu knipser jeg her, og jeg har magneten stående i midten. Det vil sige, så skulle der hele tiden være bevægelse. Det vil sige, hastigheden er enten helt deroppe eller helt dernede der. Det prøver jeg nu. Det ser da nogenlunde så symmetrisk ud, som det overhovedet kan. Og nu gør jeg ikke andet. Jeg knipser samme sted, men nu skubber jeg magneten helt til den anden ende der. Så vil vi se, hvad der sker. Se, nu er det det. Det kan vi ikke lave lidt bedre. Og jeg prøver igen. Se, nu er det meget slankere her. Skal jeg lige sammen, vi skal lige have det andet igen for at se forskellen. Det skulle gerne være nogle tykkere. Nå, undskyld. Nej, den er for svag, den er ikke. Det er det der med fysikforsøg. De går altid galt, jo. Ja, klar. Nogenlunde. Her er der i hvert fald en, der er tilfreds. Hvis dette forsøg var lykkedes, så ville I have set. Hvad? Hvis dette forsøg var lykkedes, så ville I have set. Jeg kan se, at jeg er en fysiklærer siden af. Et offer. Se, nu skal vi jo ikke snakke om guitar hele aften, fordi det drejer sig faktisk om violin. Og så nu kommer vi til det næste punkt her, og det er, hvad der sker med guitar. Se, det er jo det her underlige, der er sådan en violinbue, det er noget med hestehår. Og så får man sådan nogle underlige toner ud af det her, og det er da noget ganske underligt noget. Og for at forklare, hvordan det kan lade sig gøre, så har vi altså her sådan en rigtig fysikerviolin. Se, den består dels af en streng, det er noget, der kan svinge, og dels så er det en bue. Og det knider på hinanden der, ikke? Og hvis jeg nu holder buen stille der, og lader strengen svinge, så er det altså ikke noget særlig imponerende svingning. Men hvis jeg så stryger på strengen der, og det gør jeg nu. Det kan den bedre. Vi laver sådan lidt. Se, det gør den nu bare. Den svinger faktisk helt pænt harmonisk, og den vil den gøre lige så længe. Lige så længe til, som jeg giver den energi her. Ja. Sådan, ikke? Det der sker her, er at de to de følger sig i nogen tid. Strengen følger simpelthen på buen derop, og så på et eller andet tidspunkt, så går det galt. Så giver den slip og går den anden vej, og så følges den igen her. Her, sådan. Det er det, der foregår her, og det er forbløffende nok, det er præcis det, der foregår på, med en violinbue. Og det skal vi nu altså se. Før vi gør det, skal vi lige igen have sådan noget, som alle violinister ved, men måske ikke alle andre. Vi skal lige have violinisten. Se, at buen kan ikke ændre noget på tonehøjde. Tonehøjden, den bestemmer vi med vores venstre hånd, og hvad vi gør med højre hånd, det er ganske bedøvende ligegyldigt. Så nu spiller Alfie den første pizzicato på samme streng. Og så stryger han den med en pæn, langsom strøje. Og så med en hurtig strøje. Altså tonehøjden, den kan vi ikke røre ved simpelthen. Så det vil sige, at ligegyldigt hvad vi gør her, så spiller det der til det der D, eller hvad det nu er, han har spillet her. Nu kommer der noget spændende. Nu skal vi have TV på her. Se. Nu har vi her, at på vores monokort, der har jeg... Der lægger jeg nu
Ja. Der lægger jeg nu en bue. Denne bue, jeg kan se, den hænger her på en tråd, og så lægger den her på strengen her. Og så har jeg også en bue her i hånden. Og så spiller jeg bare på den streng. Og så skal I gerne se på de to buer. I skal ikke, behøver ikke se på mig. Så. Ja. Ja, det lyder ikke kønt, og når det ikke lyder kønt, så går forsøget heller ikke. Så det. Ja, det er det sædvanlige der. Ja, jeg prøver ikke. Jeg prøver ikke. Har I set? Ja. Det virker. Så. Men det var kun den ene halvdel, der forsøgt. Så nu. Nu går jeg herover den anden side. Kan I se det der? Ikke? Nu stryger jeg altså på den modsatte position her. Nå. Nu stryger jeg bare. Jeg prøver nogle gange der, så lykkes det nok. Nu går det, ikke? Har I set, hvad der sker? Se, det her demonstrerer, er, at den streng, den ved altså, om jeg laver op- eller nedstrøg. Fordi jeg har ikke kontakt med den anden bue der. Så den bue, den reagerer den ene eller den anden vej, alt efter, om jeg laver op- eller nedstrøg. Og det vil sige, nu snakker jeg lige før om de her meget symmetriske bevægelser, som vi lavede, når vi knipsede lige midt for. Helmholtz er stor fortjeneste, at han forklarer, hvad der sker. Og der skal vi altså også tænke lidt på det der forsøg her igen. Så Helmholtz, han kendte sin Dalembert, og han viste, at hver bevægelse på en streng, den kan spaldes op i en bevægelse mod højre og mod venstre. Og hvad Helmholtz sagde, det var simpelthen den ting, at strengen, den har til enhver tid form af en trekant. Og så er det toppen af trekanten, der bevæger sig rundt, og den bevæger sig rundt på denne parabel her. Og jeg skal nok lige demonstrere det. Fordi hvis vi nu starter her, og så ser bare hele tiden på, hvad der sker med toppen af trekanten. Jeg håber, I kan se det hele. Jeg stiller mig lidt til side der. Så den bevæger sig med den konstante hastighed der. Så er den her herovre, og så går det videre hernede. Og sådan går det over. Nu har I set, hvordan bevægelsen er. Og nu skal vi lige se det en gang til. Fordi pointen er, at denne røde linje her, som jeg har indtegnet der, det er der, hvor vi vil lige snart sådan bue hen. Og så skal vi lige se, hvordan bevægelsen er netop her. Og det, I skal se der, det er, hvornår det går stærkt, og hvornår det går langsomt. Og nu starter jeg forfra igen, og så skal I se, det går faktisk ganske stærkt her med at gå op. Og nu går det meget langsomt med at gå ned, og det er fordi den der trekant, den skal jo løbe hertil, der. Det tager lang tid. Og det går stadigvæk langsomt. Og så pludselig går det stærkt. Og det vil sige, denne del, hvor det går langsomt her, det svarer her til, at det bevæger sig op af her. Der er strengen og buen i berøring med hinanden. Og så giver den slip, og det går stærkt. Og det vil sige, at den bevægelse, vi kan illustrere det på en diagram her, den ser simpelthen sådan ud, at her har vi sådan en, det er sådan en savt, en slags savtakbevægelse der, hver gang, at strengen bevæger sig op af, så er den i berøring med buen, og hver gang det går nedad, så giver den lige, så løber den altså væk. Og så er det klart, at der skal altså være en relation mellem buetrykket, og det har I set her, hvis trykket ikke passer, så går det ikke sammen her. Og vi skal huske, at vi skal også kunne spille piano og forte på en violin. Og hvis vi skal spille for det, så betyder det, at vi skal have et større udsving. Og hvis vi skal have et større udsving, så betyder det, at vi skal trykke mere på violinen, fordi ellers så giver den slip for tidligt.
Men hvis vi trykker for meget og ikke presser hastigheden, så går den helt galt. Og det skal vi lige have illustreret nu. Så nu skal jeg altid først spille piano. Det kan I se, det gør han altså først. Det kan se, at han gør det langsomt. Han trykker heller ikke så forfærdeligt meget på det, men det kan I ikke se. Nu skal vi have en forte. Det går lidt stærkere der. Men nu skal vi altså, hvis jeg skulle spille violin, og hvis jeg ikke havde studeret alle de her ting, så ville jeg spiller nemlig klaver. Og så ville jeg jo gøre den ting, at hvis jeg skulle spille forte, så trykker jeg bare mere på, så skal det nok gå. Nu skal vi lige se, hvis man gør det på violinen og ikke passer hastigheden. Ja. Det må han altså kun gøre, når hans lærer ikke er til stede. Så at det er det, man har violinlærere til. Det skal man altså lære, at både trykket og hastigheden, det er nogle ting, der skal passe sammen. Nu skal vi lige endnu en gang have det illustreret der. Vi skal nemlig også se den der savtak her. Se, at jeg håber, at I er snart er enige med, at den bevægelse der, den foregår altså lige som på cyklet der, den går langsomt derop, og så går den hurtigt derned og langsomt derop. Og det vil altså vel at mærke, det vil være en opstrøg, hvad jeg har tegnet der, og nedstrøgen, den vil så være omvendt her. Og det vil sige, med sådan en opstrøg, der vil det så være, at vi har en lille hastighed en lang tid, og så har vi en stor hastighed den anden vej i ganske kort tid, og så går det tilbage til det der her. Og det skal vi nu se på vores oscilloskop. Dertil skal jeg nu fjerne den der kæde, den har jeg ikke brug for mere. Så er det en tilslutning her? Jeg må tage mikrofonen væk igen. Ja. Og nu spiller jeg bare, og så skal vi se, altså det vi kommer til at se, det er det her, fordi denne maskine her, den registrerer hastigheden. Nu starter med en nedstrøg. Ja, vi må prøve igen. Er den tilsluttet det rigtige? Hvad sker, hvis det ikke når det? Ja, nu sker det nok. Ja. Jo, der sker noget. Du fanger den bare. Nej. Det er klart bare. Altså her er det i hvert fald en del, der vi har jo lige haft det. Det er faktisk noget, vi har kunnet. Det er det forsøg, der altid kommer til at virke. Altså, der er i hvert fald signal på her, når jeg spiller her. Så er det ikke bare følsomhed? Men vi skal lige have magneten på. Det var dog en genial idé. Ja. Ja. Ja, men det var bare mig der troede, vi kunne klare det uden. Altså, vi kan jo meget, men nogle ting skal vi altså have også på universitetet. Ja, men nu skal jeg bare spille lidt smukkere der. Så har vi den sådan snart. Ah, ja, den kan vi da. Jeg stryger ikke vandret nok. Ja, vi prøver igen. Ja, nu! Nej, det er jo smukt. Her har
mig, og så her har vi den store hest den anden. Så nu laver vi opstrøg. Du skulle det gerne være den anden vej. Ikke? Så skal vi prøve? Ej, det var herligt. Det stemmer nok, ikke? Det er ikke rigtig vej. Godt. Så skal vi ikke prøve igen. Så. Ja, nu kan jeg godt se, at jeg har lavet om på rækkefølgen, men det kan mine assistenter jo sagtens klare. Nu skal vi lige forvise os om, at jeg snakkede for nogen tid siden om den der kant. Og den der kant, den har noget at gøre med overtonespektrum. Jo skarpere den kant er, desto højere overtoner har vi med. Og det vil sige, når violinisten spiller pizzicato, så gør han det med fingeren. Der er ikke nogen mønt eller sådan noget der. Og det vil sige, det er faktisk et ret overtonet fattigt spektrum, man, som man laver. Men den der Helmholtz-bevægelse, selvom den laves med en bue, hvor der overhovedet ikke er nogen spids involveret, så har I set, at den, der er altid en trekant. Og det er denne trekant, der betyder, at sådan overtonet spektrum bliver meget rigt, og det er altid rigt ved en violin, i hvert fald hvis man spiller nogenlunde normalt på den, og ikke så dårligt, som jeg gør. Så nu skal vi igen have den slukket der, og nu får vi... Nu er den tændt. Ja. Og det vil sige, at jeg skal slukke den. Nu er den tændt. Vi skal lige have noget spektrum her. Nu spiller Alfie først en pizzicato, og så ser vi overtonet spektrum for den tone. Og det er den samme tone, som Alfie spiller. Skal vi prøve, om det virker? Har vi en forbindelse? Skal lige, altså det her, det er virkelig en avanceret teknologi, fordi det er computeren, der klarer det hele, men instrumenterne er hver gang et andet. Så nu har vi noget signal her, og nu kommer Alfkild med sin tone her. Ja, vi skal lige have en tændt. Vi skal have mikrofonen tændt. Så, ikke? Prøv igen, den var... Det er et spørgsmål at reagere hurtigt. Ja, se. Nu kan I se der. Der er to pæne overtoner her, men så er der altså ikke meget her til at prale med her. Så nu prøver vi lige at samle nummer med buen. Se, der er rigeligt med toner, og ja, nu tør jeg altså ikke rigtigt. Altså hvis vi gik lidt højere op, kan vi lige så gøre det der, så får vi lige se. Ja, nu har vi tænkt lige, om det tager til højre. Prøv igen samme tone. Se, der er overhovedet ingen ende at tage der. Det bliver bare ved. Så selvom det er en meget dyb tone, så er der altså rigeligt med overtoner. Og det skyldes ene og alene det, at strengen til enhver tid simpelthen har form af en trekant. Det er Helmholtz. Så kan vi også spille noget, der hedder flageolet. Det er den højere violinteknik. Og det vil jeg lige vise, hvordan det her ser ud her. Der har vi altså ikke kun én trekant, men vi har faktisk to trekanter der. Der er en top dernede og der. Og det er bare violinisten i det tilfælde her gør, det er, at han har en finger liggende her, og så skal han selvfølgelig også have en finger liggende her, fordi han vil jo gerne kunne variere tonen. Og der er sådan afstanden herfra hertil, det skal være afstanden. Hertil, det vil sige, hvis den bliver kortere, så bliver den også kortere der. Så det er ikke særligt så nemt at lære. Det er i hvert fald noget, som jeg ville aldrig kunne lære. Og så er det sådan, at hvis vi så kan vi gå en etage højere op, og så lave tre dobbelte, så kan vi lave tre sådan nogle buer der, og så bliver der altså tre kanter også videre der. Og så er der ingen grænser for, hvad violinisterne, eller ikke nogen violinister kan gøre. Og Alfkild, han er helt fenomenal til det. Så det skal vi lige se. Nu spiller han i første omgang en normal tone, og så er det så den samme tone i flageolet bagefter. Se, nu har vi her en grundtone, og så spiller han den første flageolet der.
Og så skulle den jo faktisk gerne forsvinde. Se, der er næsten ingen tilbage der. Det er her, vi er. Kan vi lave den næste flaske lidt også? Ja! Ja, se, nu er den også forsvundet her. Skal vi røde den? Ja, så vil jeg ikke lige give ham en hånd der. Fordi, altså nu er det der jo altså, det er jo endnu den helt elementære sag der, ikke? Fordi så skal man jo altså også lave musik på den måde. Har du lyst til at spille en skala eller noget i den retning? Det var, nu ved jeg ikke, hvor langt vi kom med tiden, og jeg har lidt tid nu. Så nu skal vi snakke lidt om kassen. Den har vi også. Og det er jo sådan, at jeg håber, de fleste kender begrebet resonans. Resonans, det er jo afhængig af, hvis man har en gammel bil, så er en resonans det, der sker, når man kommer til en bestemt hastighed, så begynder bilen at udføre resonans. En anden måde at forklare det på... Hvad er min mikrofon? Er den tændt? Den må være tændt, ja. Den eneste privilegie, der er tilbage, når man er professor, det er, at man må gerne være lidt forvirret. Det der her, det er også resonans. Resonans, det betyder, at hvis jeg bevæger mig meget hurtigt her, så gider den ikke følge med. Og hvis jeg bevæger mig meget langsomt, så følger den bare med, men den laver heller ikke særlig meget. Men hvis jeg rammer den rigtige frekvens her, og det er den frekvens, som den der godt kan lide, så svinger den som en gal. Og det er jo lige præcis det, vi har brug for, når vi har sådan en monokord, og vi gerne lave en pæn tone ud af vores violin, fordi den vil gerne forstærke, vil gerne fylde Carl Nielsen-salen, eller hvor det nu skal være. Problemet er bare sådan, vi kan ikke, de her resonanser, de ligger altså ikke tæt. Der er nogen, og så er der nogle andre, der ikke er der. Så i den forstand er det det samme med den bil, der altså også kun svinger med ved ganske bestemte hastigheder. Og der er den mest prominente resonans, som vi har med at gøre med, det er den, som I alle sammen kender, som man normalt demonstrerer med en ølflaske. Og hvis jeg havde vist, at ølet er gratis, så kan jeg selvfølgelig have gjort det. Men jeg har også fået at vide, at der er kun én panel. Så jeg gør det der her med den lille glaskasse her. Og så må jeg igen indkalde vidner her, fordi jeg er helt sikker på, at I deroppe, I kan ikke høre, hvad jeg laver her. Nej, det kan I godt. Læg mærke til, at det er en meget dyb tone, jeg laver her. Så det er sådan noget, der næsten svarer til en kæmpe stor vintønde her. Og det er selv, når vi tager de her små, som er meget mindre, sådan en her. Den er stadigvæk meget dyb, og det er sådan lidt underligt. Så nu kommer den anden formel, som jeg har lovet til i dag. Og den er her. Den er nemlig også af Helmholtz. Og den siger følgende, at den resonansfrekvens, den står her ganske beskeden dernede der. Den har at gøre med lydhastigheden her i luften. Og så er det her et areal og en længde og volumen. Og det areal, det er det åbningsareal her. Og den længde, det er den længde her, og volumen, det betyder det her volumenkast. Og så står det altså rigtig nok, at volumen er en nævner, og det vil sige, jo større min tønde er, desto dybere er det, så er den frekvens. Men jeg har også den der længde, den er det også. Og grunden til, at de her flasker der har så dybe resonanser, det er simpelthen, at de er så forfærdeligt lange her, meget længere end en ølflaske eller en vintønde.
Så det er altså den effekt her, der betyder, at de frekvenser er meget lave. Og så har vi noget vigtigt noget, og det er det her areal, og det står i tæller. Det vil sige, at jo større det areal, desto større bliver den frekvens her. Hvad har det så nu med violinen at gøre? Ja, violinen, den har selvfølgelig også et volumen. Nu er den pænt spændt fast, nu vil jeg ikke løsne den igen. Den har selvfølgelig også et volumen, men så har den nogle åbninger. Og det er de her såkaldte F-ruller, som bliver opkaldt efter en eller anden fransk konge, som hedder Frans. Og det arealet af de huller, det er det her. Så vi ser, at jo større de huller er, desto større er den der frekvens. Og så er tykkelsen her, den er selvfølgelig meget mindre, fordi det er jo bare tykkelsen af træ her, så det tæller ikke rigtig meget med. Men det betyder, at enhver violinkasse har simpelthen en ganske bestemt resonansfrekvens, som er givet ved det udtryk, og som vi kan regulere ved at have hullerne større eller mindre. Og det vil sige, at de her huller, som bare ser så fint renaissanceagtigt ud, de spiller en stor rolle, fordi de bestemmer, hvor resonansen ligger. Men det er imidlertid ikke den eneste form for resonans, fordi det ville jo være frygteligt, hvis violin kunne forstærke en eneste tone. Så er det sådan, at pladerne, altså det her, det har noget med luftens svingninger at gøre. Pladerne, de kan også svinge, og det har vi illustreret her. Er vi klar med den her? Det vi nu skal vise, det er noget, som hedder i fagsproget Klagnis klangfigurer, efter en eller anden italiensk fysiker. Det vi har gjort der, vi har taget bunden af en violin, og den ligger på en højttaler. Og det vil sige, at når højttaleren giver lyd fra sig, det lyder ikke særligt kønt, men vi kan bare holde jer for ørerne, fordi I skal se det, det er ikke et spørgsmål om at høre det, så svinger pladen med. Og det der, at pladen svinger med, det kommer til at illustrere ved hjælp af nogle messingspåner, som er jævnt fordelt her. Og det vi så ser er, at der er masser af frekvenser, hvor den plade ligger bumstille. Og så på et eller andet tidspunkt ved ganske bestemte frekvenser, så omordner det her statssag. Her er der nu for eksempel noget bevægelse her. Her der bevæger sig noget her. Det rykker nu derinde her. Der sker også noget. Nu sker der noget gevaldigt her. I kan ikke høre det endnu. Det er en meget dyb tone. Ej, det er bare mine dårlige ører så. Og nu sker der noget her. Ikke her på et tidspunkt, så sker der noget her. Der sker ingenting heroppe der. Nu sker der pludselig gevaldigt noget her, og her det hele foretaget er bevægelse, men samtidig sker der ingenting her. Nu sker det heroppe der. Og så nu sker det her. Ja. Hvor ikke vi skal skåne lige? Ej, det er bare sådan, jeg skal. Se, at det der er det sjove, det er, at i og med, at vi altså har sådan en plade, der er udformet på en meget skæv måde, hvis den var kvadratisk eller rektangulær, så ville mange af de svingningsmåder falde sammen. Men fordi den er så pænt skæv, så er det sådan, at disse resonansfrekvenser ligger ret tæt, og det er det, man er interesseret i. For instrumentets skyld. Men nok ligger de tæt, men de ligger ikke sådan, at vi har noget for hver halve tone. Så nu skal vi igen have et forsøg, og der skal vi også have alfil til at hjælpe med. Nu har vi gjort den ting. Vi har den der billige violin, som vi købte på instituttet en gang for 1000 kroner lap eller sådan noget. Men den er god nok til det forsøg. Og det gælder om, er, at nu skal Alfgild spille en skala. Og det gør han med, i princippet med buer og så, som han gør. Men, og det er sådan plejede vi at gøre det der, men i virkeligheden kan det ikke lade sig gøre. Fordi meningen er, at violinisten skal spille fuldstændig jævnt. Hver tone skal spilles ens, og så har vi en lydmåler på, og så får vi lydintensitet.
Men det kan violinisten ikke gøre, fordi violinisten er vant til at lytte efter, hvordan tonen kommer, og så regulerer han op og ned. Så derfor har Hartmann gjort den ting, han har taget et pænt læderbælte ud fra fru Hartmanns glædestængskab, og har omarbejdet det til en bue. Og den er altså så svejset sammen, og den roterer simpelthen. Og det vil sige, at den bue, den er ligeglad med, hvilken tone der spilles. Og det I skal se så, her har I så at sige en decibelskala. Og det, når han spiller sin skala her, så vil den vise altså gå op og ned op til flere gange. Og så skal I sådan gøre jer et indtryk af, hvor stor den effekt er. Med det at gøre. Det er faktisk sådan, at jeg havde en gang Kim Sjøgren med en meget dyr violin til det her forsøg, og han puttede faktisk den violin der, og vi lavede forsøget, og det var præcis samme billede. Jeg skal lige vise jer, at der er lavet nogle systematiske, mange instrumenter er blevet udmålet på den måde her. Og her har man Stradivarius. Og der kan I se, altså det her, det er de enkelte strenge, det er de E-strenge, det og så videre. Og det vil sige, at de her hovedresonanser, de ligger cirka sådan, der er en cirka per hver af strengene der. Og det her, det er noget, som jeg ikke har talt om, det er selveste resonansen, det er altid er til stede i træ. Det er simpelthen noget ligegyldigt, hvor når man har et stort stykke træ, så vil det kunne svinge i sig selv. Det er den her. Og det her, det er henholdsresonansen. Det er den med luften. Og det her, det er den første pladeresonans, og det bliver altid ved. Og så har vi her en decibelskala, og det vil sige, at der er 10 decibel, er der forskel mellem maksimum og minimum. Det vil sige, det er de vilkår, det er det, som violinisten skal kompensere for, når han spiller, fordi i ørerne skal det selvfølgelig lyde omkring lige kønt, når det spilles. Så der er også nogle andre instrumenter her. Her har man altså det her instrument, som der står, at det er et gammelt instrument af tvivl som oprindelse, og I kan godt se, at det må være meget mærkeligt at spille på. Men så har man altså her en Guarneri, og den ser jo meget jævn og pæn ud, og så kunne man jo godt sige, at hvorfor skal man så ikke bare spille på den? Men problemet er, at her er skalaen, altså anderledes, det er 80, de er på, og det er 100, og det vil sige, at her kommer der stort set ingen toner ud af det, og så er det jo ligegyldigt, om den er jævn eller ej, så kan vi ikke høre det. Så meget om Carsten, og så vil jeg lige til slut sige et par ord om koblinger her. Sige, at den, der ikke ved, hvordan en violin ser ud indefra, så har jeg taget det her billede. Jeg spurgte Alfgild, om han havde noget imod, at jeg skiller hans violin i enkeltdele nu, men det havde han faktisk. Og sådan ser det der ud. Og der har man altså alle de ting, som man lige for sig godt kan tænke sig, men så er der to vigtige ting. Dels den der såkaldte basbjælke, den står her, den er i den position, hvor instrumentet bliver meget belastet. Det er der, hvor nedstrømmen, så at sige, kommer. Man kan også se, den der stål, den er lidt usymmetrisk her. Det er lydbind. Du sagde basbjælken. Ja, det er forkert. Basbjælken er den der her. Og det er lydpinden, ja. Tak for det. Og, ja. Så den er der. Den har en stabiliserende virkning, men det der er vigtigere er, at den kobler svingningerne øverst og nederst sammen. Og det allervigtigste er, at den skaber jo en knude.
Altså her er der ingen svingning, og det vil sige, at svingningen vil være usymmetrisk, og det vil være en fordel, fordi det betyder, at instrumentet har en vis retningskarakteristik. Ja. Men den er ikke nødvendig. Man kan sagtens have en violin, man kan sagtens undlade at have den der i, og så kan den stadigvæk spille. Den er lidt mindre stabil. Så. Og så har man denne her, den der basspjælke der, og den har en funktion. Dels kan den sørge for en vis spænding, og dels sørger den for vægt. Og det vil sige, at den kan bruges til at forskyde nogle af de her pladeresonanser. Hvis de ligger på et uheldigt sted, så kan man altså forskyde dem. Og der findes nogle tommefingerregler. Og det er en forholdsvis billig måde at lave en violin, der i og for sig er god nok, men ikke har det ideelle spektrum, om det er noget, som lyder rigtig kønt. Og det modsatte er selvfølgelig også muligt. Så har vi de her stole der. Og jeg vil næsten hellere vise dem sådan her. Her har vi sådan ser sådan en violinstol ud. Og I kan se, at der er alle de her mønster der. Det sørger for, at det kan svinge. At det er lavet af meget hårdt træ. Men ikke desto mindre kan det svinge. Det skal være elastisk. Det må i hvert fald ikke være stål. Desuden er det let. Og så har vi her det samme for en brats. Den er nogle større der, og det er altså begge to som forskellige størrelser af gravhunde. Og så har vi sådan nogle Gordon Wack-kæle der. Det er for en cello. Og så har jeg også taget en med for en kontrabas her. Og det at den der har de lange ben, det har simpelthen ikke så meget med akustik eller mekanik at gøre, men instrumentet skal jo også kunne spilles, og violinen, den spiller man sådan, og derfor må det helst ikke være alt for højt oppe, for ellers er det for anstrengende. Og omvendt celloen, den spiller man sådan, og der vil det være en fordel, ikke mindst for cellistens ryg, at strengen ligger lidt kort, og det gør den, hvis den der stol er lidt højere. Men de her, de er konstrueret på den måde, at de kan svinge både op og ned og fra højre til venstre og altså nogle ting her. Der er jo lige den der lille krølle. Alfie, har du taget en sordin med? Vi skal lige have sordinen med. Sordinen er, eller dæmperen, det er noget, man spænder fast på stolen, og den har ene og alene den funktion, at den skal være tung. Den sørger simpelthen for masse, og når den er tung, så er i og med, at den er tungere, så kan de høje frekvenser, de hurtige bevægelser, de kan ikke rigtig følge med, og så på den måde kan man beskære over tonespektret. Så det skal vi lige få demonstreret, nu får vi spektret for en først for en normal violintone. Der har vi jo fint det her fine overtonespektrum, og nu putter altskibsen dæmper på, og så skal vi se på den samme tone. Se, nu har vi simpelthen skåret den væk igen. Så det er jo noget, som der er med i mange musikstykker, så skal man altså spille med dæmper. Lige sådan et par bemærkninger af æstetisk art. Altså violinen var jo ikke det første strygeinstrument. Før havde man noget, der hed violer, eller fioler, og de havde en lidt anden form. I kan se den der kontrabassen, den kontrabass, som vi kender nu til dags, det er faktisk en fiol. Den er her anderledes udformet end ved violinen. Den har en gang imellem et antal forskellige strenge der. Der findes kontrabasser med 5 strenge, og den har en flad bund, i modsætning til violinen og celloen der. Det her, det er altså et tidligere instrument, og det her, det ser sådan ud, som det gør. Det er nok snarere sådan lidt, det var stilen dengang. Violinen er det bøgge stilen af renaissancen, og det her, det er jo sådan nærmest et middelalder instrument. Man har bygget andre violiner, det her, det er et mere moderne instrument. Det er selvfølgelig, man har lavet det på den måde, at
at man ønsker at lave sjove plader, simpelthen for at skabe større lyd. De er endnu ikke indført ved Odense Symfoniorkester. Jeg tror heller ikke andre steder. Der eksperimenteres meget med violiner, der findes der lavet et helt sæt af instrumenter på videnskabelig basis, der alle sammen ligner violinen, bare skaleret op og ned, hvilket ikke er helt let, fordi nogle ting, de skalerer med første potens, og nogle med anden potens, og nogle med tredje potens. Det er ligesom det ved levende væsen også. Der findes jo en branche, der hedder violinbygning, og den har jeg meget let forstand på. Og det er jo gamle håndværkertraditioner, som går tilbage til længe før videnskabsmændene har interesseret sig for det. Og man kan godt spørge sig, hvordan er det med violiner, hvorfor kunne de gøre det der så godt dengang? Og dertil er der nok den ting at sige, at man også med videnskabelige metoder kan bygge fremragende instrumenter. Det er der sket. Og standarden er ikke jævn. Man har kvalitetskontrollen er ikke, hvad den kunne være. Men min egen personlige opfattelse er, at den har den nok heller ikke været i Stradivarius' tid, fordi det var jo flittige mennesker, der byggede rigtig mange instrumenter, og jeg går ud fra, der også hos de mennesker var der nogen, der var bedre end andre, og dem, der har holdt sig i de mange hundrede år, det er nok ikke de dårligste. Så til afslutning vil jeg lige sige, at vores vært i aften har bedt os om at lave lidt musik sammen, og det vil vi nu gøre ganske kort. Og dertil skal jeg nok tage min mikrofon af, og det bliver Tardas. Det bliver Tardas, som Alfkild spiller sammen. Og hvis jeg nu kan finde de rigtige spillebriller, så vil jeg nok lige prøve at spille dem til. Tardas af Monty. Thank you.
Så vil jeg meget gerne låne Jesper og Lars. Så sig. Nej. Du var det ikke.
Det er dig. I skal nu have lov at kigge på billederne, så I ved, hvad I har at vælge efter nummer 30, 31 og nummer 30. Og man vinder 31, 32 og 33. Og så er der ellers kaffe og te og hvad du har lyst til. Til Karlevi.